Valsø Savværk mangler 2 medarbejdere. Startløn her på 110 kroner i timen. Men den løn lokker ikke. Mange ledige siger nej tak, de foretrækker at være på dagpenge. Velkommen til nederlig fredag aften på dagen, hvor Valsø Savværk har fået 120 henvendelser fra arbejdsløse, der er interesseret i de 2 ledige stillinger, som ejeren i går fortalte, han ikke kan få besat. Men 30 af de ledige, der har henvendt sig, har allerede takket nej igen. De synes, at lønnen er for lav. Har du 2 kort? Tina Hågensen har haft en travl dag ved telefonen. Den har været hektisk. Den har været rigtig hektisk. Over 100 arbejdsløse har ringet her til Valsø Savværk for at høre om de ledige stillinger. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har fået rigtig mange henvendelser. Men interessen hos mange af ansøgerne er forsvundet igen allerede her i telefonen. Går du ledig nu? På Savværket får de ansatte 110 kroner i timen. En timeløn, der gør telefonsamtalen ganske kort. Lønnen er ikke høj nok, så besværet med at skal transportere sig fra hjemmet og hertil og være på arbejde i de 37 timer om ugen, der er for lidt gulerod. De mange jobansøgninger kommer efter TV2-nyhederne i går kunne fortælle, at Valsø Savværk mangler folk, selvom 164.000 danskere lige nu går ledige. Vi vil være i stand til at ansætte 2 borgere. Men gevinsten ved at søge Martin Nyrup Larsens 2 stillinger kan synes meget lille. En ansat her i Valsø tjener nemlig blot 600 kroner mere end en arbejdsløs savværksarbejder, der typisk vil modtage 14.600 kroner i dagpenge. TV2-nyhederne har talt med flere af de jobsøgende i dag. De ønsker ikke at stå frem, men siger alle, at lønnen er for lille. Og det undrer her hos 3F. Fagforeningen har i dag kontaktet savværket for at tilbyde endnu flere ledige. Men 600 kroner, er det en acceptabel gevinst for at komme i arbejde? Jamen, det er jo ikke sikkert, det er 600 kroner her og nu. Det kan være, det bliver mere over tid. Så det synes jeg er en vurdering i den enkelte situation. Men kan du forstå, at der er nogen, der takker nej, når de hører, at der ikke er mere at hente? Ja, hvis det er sådan, der ikke er mere at hente. På savværket stiger lønnen ikke foreløbigt. Her i Valsø konkurrerer de nemlig mod langt billigere firmaer i Tyskland. For at vi kan være konkurrencedygtige, og vi stadigvæk trods alt kan beskæftige 27 mand her, er vi nødt til at holde vores lønomkostninger nede. Tak. Mette Frederiksen, hvordan kan det lade sig gøre, at vi har folk gående rundt på dagpenge, som ikke vil arbejde for 110 kroner i timen? Det ved jeg simpelthen ikke, og jeg bliver nødt til at sige, at jeg forstår det ikke. Jeg er uenig i det. Altså, vi kan ikke få et samfund til at fungere, hvis mennesker ikke vil tage det arbejde, der er, og hvis ikke man står til rådighed for arbejdsmarkedet. Og hvis der er tale om helt almindelig overenskomstmæssig løn, så bliver jeg nødt til at sige, at jeg har ikke nogen forståelse for, at man hellere vil være arbejdsløs og gå på dagpenge, end at man vil tage det arbejde, der er. Jeg synes, det er en mærkelig holdning at have, og jeg mener ikke, at den gavner hverken de mennesker, der er arbejdsløse, eller samfundet som hele. Men så kan jeg sige til dig, at der er overenskomst på savværket i Valsø. Hvad vil du gøre for at få de, eller nogen af de 160.000 ledige, der går rundt i øjeblikket, til at tage de stillinger, som her er ledige? Jamen det her er jo et spørgsmål om ret og pligt. Altså lige så vigtigt det er, at man har ret til at blive behandlet ordentligt, og der er dagpenge, hvis man bliver arbejdsløs. Lige så vigtigt er det jo, at man lever op til sine pligter. Og det eneste rigtige i det her eksempel og i den her sag, og der er måske også flere derude, det er jo, at de pågældende arbejdsløse, de bliver rådighedsvurderet. Altså prøv at høre her, nu har vi brugt, jeg ved ikke hvor lang tid de seneste par måneder, på at diskutere det problematiske i, at der er langtidsledige, der står over for, at deres dagpengeret ophører. Og nu får vi så eksempler på helt udmærkede arbejdspladser, som tilsyneladende ikke kan få ansøger. Det hænger jo ikke sammen. Og vi bliver nødt til at basere Danmark på nogle klare værdier, nogle klare principper om ret og pligt. Mennesker skal behandles ordentligt, undskyld, men man skal også forsørge sig selv, hvis man kan. Fordi det med ret og pligt, det har du sagt før, men det virker som om, at der måske skal lidt mere skrab og midler til, end at du bare siger det. Det virker som om, der er mange med den holdning. 30 ud af 120 siger, 110 kroner i timen. Det har vi ikke lyst til. Hvorfor er de ikke sendt i arbejde eller smidt ud af dagpengesystemet for længst, når de har den holdning? Jamen, jeg synes, at de A-kasser, der har forpligtelsen til at sørge for, at deres medlemmer står til rådighed for arbejdsmarkedet, de bliver nødt til at tage kontakt til de her personer og finde ud af, om det forholder sig sådan, som det fremstilles hos jer i aften. Fordi det kan ikke nytte noget, at vi har mennesker, der hellere vil være arbejdsløse, end at gå i arbejde. Og det, de skal være opmærksom på, det er, at de skader dem selv.
De skader de danske virksomheder, men de skader også alle andre, der er ramt af ledighed, fordi mange ser vil nok sidde tilbage og tænke, så er de arbejdsløse dovne, og det er jo ikke alle, der er det. Men så er nødt til lige for at afbryde dig igen, fordi det lyder som om, at du slet ikke synes, det er dit ansvar. Jo, det er det da. Altså, nu står jeg jo først og fremmest at tage afstand fra den måde at se sig selv som borger og se sig selv som en del af det her samfund. Det næste er, hvem er det, der har pligten til at holde øje med, om man står til rådighed for arbejdsmarkedet? Det er A-kasserne. Det er den A-kasse, hvor den enkelte er medlem. Og der bør man selvfølgelig rådighedsvurdere de pågældende personer og måske også andre. Jeg har et ansvar, ligesom alle andre. Det primære ansvar i den her sag, det er jo den enkelte ledige. Og igen, man skader sig selv, man skader virksomhederne, og man skader også andre ramt af arbejdsløshed, fordi det her er jo med til, tror jeg, for nogen at tænke, gav vide, om de er dovne, dem der går arbejdsløse. Og det er enormt skadeligt for alle de mennesker, der gerne vil have et arbejde, der søger et job, og som påtager sig det ansvar, man har, når man er borger i Danmark. Tak skal du have, sådan lød det altså fra beskæftigelsesministeren.